Jeg hedder Peter Madsen og er direktør på Hotel Kolding Fjord. Sammen med mine dygtige kollegaer havde jeg håbet, at vi skulle genåbne hotellet den 8. februar. Sådan blev det ikke. Og jeg har den største respekt for coronarestriktionerne, og vi derfor er nedlukket. Men derfor glæder vi os alligevel til at kunne byde velkommen igen, og vi kan næsten ikke vente.